Bella her, hun skal lære at være i ro. Og det går rigtig godt. Og nu Bella har det med at fare rundt, og de har haft svært ved at få styr på hende. Altså hun kunne simpelthen ikke, de ved, altså hun har hoppet rundt i møblerne og gødet af sin ejer. Og der er jo det med Bella, at hendes mor er jo handicappet, så det er hjælpere, der er her hjemme hos dem. Så nu vil jeg give hjælperne et alternativ til, hvad skal Bella gøre, hvis hun ikke skal fare rundt som skoldet skid. Bella, nu vil jeg gerne have, at hun er sådan lidt aktiv, så man lige kan se, hvordan får jeg hende ud af det. Så nu får jeg lige min datter og Maren til at have lidt høj energi på det over, fordi det er sådan noget, der tænder hunden. Så I må godt grine lidt, og du ved, Ellen, fordi det er jo sådan noget, der sætter sådan nogle høj energi hunden i gang. Så når hun er sådan rigtig glad og sådan, så har jeg lært hende, at når jeg gør sådan her. Bella, giv hende, hvad skal jeg, hvis jeg ikke skal det? Så skal hun komme og sætte sig. Og for hun ikke lige skal smutte igen, så holder jeg lige foden på snoren. Fordi får hun succes med at smutte dår igen, jamen så er det det, hun lærer. Så hun skal lære, at det kan hun ikke, så hun kommer hen og sætter sig. Det var godt. Så nu roser jeg hende. Og Maja står lige og trummer derovre. Skal lige have lidt musik på, synes han. Så nu vil jeg lige vise det igen. Så kan I lige have høj energi på igen. Skal vi se. Ja, venter lige lidt. Ja, det er sjovt. Og der er energi på det også, så nu kalder jeg på hende igen. Bella. Hen og sidde. Ja, kom. Og jeg vil have hende hen og sidde. Sådan der. Det er det, hjælperne skal